herinde under sidder. Kan du se? Er det Ingolf? Det er Aslan, eller ja, det er Aslan. Han kommer lige ud for at sige hej og goddag. Hej Aslan. Jeg kan ikke se noget. kan ikke Du må lige have ham ud. Sæt ham lige ud på. Jeg kan ikke få Aslan er gået ind på plads. Kom. Der kan Aslan godt lide at være. Kom, baby. Ah! Jeg vil ikke komme med ud. Ja. Kom. Men det er den største valp. Her, sådan. Den første og den største, og en meget, meget sød lille vapperdap. Hej Aslan. Dag med dig. Han hilser. Hej Aslan. Hallo. Ja, Så det var Aslan. Herovre, der finder vi så en, der er gået i koma. Og jeg tror, at der er tale, eller jeg ved, at det er Nanok. Hej Nanok. Hej. Hej dig. Dag med dig. Hej, det var godt du. Dygtig. Og sidst og ikke mindst har vi Ingolf, som ligger her. Og også er lidt komatøs. Det er desværre, hvad vi har lige nu på de hvide hunde. Så har vi en lille damehund, der har fået en elastik. Det skal hun ikke have. Kom Nala, den skal jeg have, den der. Den må du ikke få. Og ved siden af hende, der har vi Twinkle Toes. Hej Twinkie. Hej. Hej Twinkie. Jo. Har vi faren her, der kommer for at tage sig ind i sine, og se om der er lidt mere mad. Og inde i buret her har vi så Darwin. Så, der er ro lige nu i butikken. Moren er gået sin vej. Pas på sine børn. Hej Aslan. Hej Aslan.